Jeg synes, det de kan ude på Lukashuset, det er at give omsorg til alle. Det var ligesom om, at der var mast under en kæmpe sten. Og så var det ligesom, at den blev løftet væk. Så du kunne rent faktisk slappe af. Altså, få en lillebror fylder meget, ikke? Og få en lillebror, der er syg, fylder alt. Men altså, han lærte ham jo at kende, fordi vi boede sammen. Fordi at der ligesom er fokus på børnene og ikke på sygdommen, så tror jeg også, det hjalp mig til at se mine børn. Begge to, altså i det her, i stedet for at det altså, så der blev ligesom fokus på livet frem for behandling og sygdom, og, altså, at, og det tror jeg også har hjulpet Asger og Knuds samvær, at der ligesom, at fokuset blev på, men hvad kunne vi sammen, og hvad er de gode ting, og det tror jeg har gjort altså, en stor forskel. Og det er jo det, der lige præcis er det, de kan, synes jeg, det er det der, men det er jo ikke kun barnet, de tager sig af hele familien. Her for eksempel, ikke? Altså, der var sådan en helt normal spisebord og trip-trap-stol til Asger og sofa, fjernsyn, hvad man nu havde lyst til. Du kan hænge plakater eller billeder op på væggene. Ikke? Og herinde boede Knud så også. I det andet separat rum ved siden af, der havde vi en stue med en sofa og en seng, og Asger boede der og havde sine børneplakater og hvad han nu ellers havde lyst til. Så var der også nogle frivillige, der lavede noget tirsdagsmiddag, som simpelthen samlede familierne. Altså det var også, altså så der også ligesom sker. Man møder også nogle familier, som er igennem noget af det samme. Da vi var på sygehuset, der snakkede vi kun sammen i telefon, når vi skulle snakke sammen. For den der tid om aftenen, når børnene sov, den var der jo ikke. Og den var der jo derude hver aften. De var så rare omgivelser, og de personale derude var så søde at snakke med. Jeg synes, vi var meget, meget trygge, da vi boede derude i forhold til lægeteamet og alt behandling. Og der var også hele tiden en løbende dialog med hospitalet jo, og de specialister, der er kendt til Knuds sygdom. Vi fik, da vi flyttede hjem, hvor der er en masse billeder af Knud og Asger, og så er der på sidste side er der et billede af alle sygeplejerskerne. Og når han ser det billede, så siger han, det er alle mine venner. Vi havde en dejlig tid, mens vi boede derude. Og det tror jeg ikke, vi havde haft, hvis vi ikke havde boet der. Fordi så var vi blevet ved med at have det der adskilte liv. Så de har jo rent faktisk givet os en enorm masse ting. Og det er vi selvfølgelig dybt taknemmelige for.